Hjertelig velkommen her til Adventistkirken København. Det er dejligt at se jer, og velkommen til jer, som jeg ikke har set så meget før. Og det er også nogen, som jeg plejer at se. Jeg håber også, at I føler velkommen. Det er jo sabbat, og vi mødes her i Guds hus for at tilbede Gud, være sammen med ham, men også være sammen med hinanden. Så jeg håber på, at du også har mulighed for at blive her bagefter, at vi kan tale sammen om, hvad Gud han har gjort for os. Og lad os invitere Gud til at være til stede. Og vi gør det på den måde, at vi rejser os op, og så beder vi ham at være til stede, og så bagefter så synger vi vores indledningsvers. Lad os bede. Kære far i himlen, vi takker dig af hele vores hjerte for endnu en sabbatsdag, og tak for, at vi kan komme her i dit hus. Tak fordi du har kaldet på hver og en, som er her nu, til at bevidst tage et valg om at være til stede. Og vi beder dig om, at du må også være til stede. Det er dig, som er hovedårsagen til, at vi er her. Vi ønsker at tilbede dig og lovprise dig. Så send din hellige ånd til hver en af os, så vi kan opleve, hvem du er. At vi kan få et møde med dig, og du kan vise dig for os personligt. Og jeg beder dig også specielt for Annette, som skal forkynde dit ord i dag fra himlen. Tak fordi, at du kan bruge hende. Jeg beder dig om, at du må vejlede hende og tale igennem hende det budskab, som du har planlagt. Vi lægger den her stund i dine hænder og takker dig, fordi at vi kan lovprise dig. I Jesu navn. Amen. Lad os synge vores indledningsvers med, at vi har et håb. Og det er et håb om, at Jesus kommer snart. Og derfor vi hedder 7. dags adventister. Vi tror på, at Jesus kommer snart. Vi har et håb. Værsgo og sidde ned igen. Og det er dejligt, at vi har levende musik i dag. Og specielt tak til Snitsana på klaveret, og Alina og til Luca. Det er lidt oplysninger her. Næste sabbat, så har vi vores årlige julegudstjeneste, som kommer til at være helt speciel. Vi kommer til at have masser af sang og musik her i kirken, og så har vi julemiddagen bagefter, som kommer til at foregå nedenunder. Og det specielle er, at man helst skal skrive sig på, så vi ved, hvor mange der kommer, for det bliver lavet mad. Så der ligger nogle lister dernede, og det er faktisk sidste tilmelding i dag. Så hvis du ved, at du har lyst til at være med og spise sammen med os næste sabbat, julemiddagen, så skriv dit navn på listen, og hvor mange I kommer. Så det kan du glæde dig til. Vi har selvfølgelig også fællesspisning i dag. Det behøver du ikke melde dig til, du kan bare dukke op dernede. Så spiser vi sammen og får mulighed for at tale med hinanden. I dag så er det Annette Wulff, som skal tale til os. Annette er blevet medlem af vores menighed her for nogle få uger siden, og Annette hun er bibelarbejder i vores menighed. Så jeg glæder mig til at høre, hvad Gud kan bruge dig til i dag, Annette. Annette siger også, at hun gerne vil begynde med, at hver sabbats morgen klokken 9, at det vil være bedestund i kirken her. Jeg tror, I var der i morges. Så
Vi prøver på, at klokken 9, dem der er muligt for det, at komme og bede sammen for Guds værk her i København og for vores menighed. Så klokken 9. Jeg vil også gerne nævne, at vi fra om en måneds tid cirka, den 6. januar, og nogle måneder frem, så kommer Lasse Flinker her hver onsdag aften til at have et åbenbaringskursus. Og det vil være rigtig undervisning, der vil gå igennem, at han går igennem åbenbaringsbogen fra første kapitel til sidste kapitel. Og der man også får noget undervisningsmateriale. Og der ligger nogle sedler dernede, så tager jeg gerne det. Og det vil være hver onsdag i både januar, februar, marts og april. Så det er lidt som at gå på aftenskole, men det er den bedste undervisning. Det er nemlig fra Guds ord. Så man kan gøre det både her fysisk, men man kan også være med online. Og så har jeg et sovens budskab til menigheden, så I må gerne rejse jer op. Martin Tofterup døde stille og roligt om natten til sabbaten den 29. november på vores plejehjem i Faxe. Martin Tofterup, mange af jer kender ham. Han var en trofast medarbejder her i menigheden gennem mange år. Og mange af jer har haft glæden af at lytte til hans prædikener og de bibelstudier, han har holdt, og det materiale han har delt med os. Så Martin, han levede sine sidste år nede på vores plejehjem i Faxe. Og Martin vil blive begravet fra Faxe Adventistkirke søndag den 14. december kl. 11. Ære være Martin Tofterups minde. Ja, I kan sidde igen. Vi har en frivillig gave, mulighed for at give en kollekt, som vi kalder det. Og den her sabbat går det til adventsgaven. Så det er muligt at give både fysiske penge, og det er også muligt for at give på MobilePay på nummer 38881. Lad os samle gaven ind. Lad os holde en bøn for kollekten. Kære far i himlen, vi takker dig for, at du har givet os rigeligt. Og tak fordi du har givet os evne til at give noget af det, vi har fået fra dig. Jeg beder, at du må velsigne det her, så det kan hjælpe mennesker til at finde frelse i dig. I Jesu navn. Amen. Se, nu skal vi synge igen, og nu skal vi faktisk synge 2 salmer i træk. Og det er faktisk Annette, der spurgte, kan vi ikke have en ekstra salme? Så det er Annettes skyld, men jeg håber på, at I nyder det. Vi har også snakket om, at vi gerne vil prøve at synge lidt mere i menigheden her. Så den første salme, vi skal synge, det er nummer 397, og det er Solskin i min sjæl. Og som Annette sagde, den kan man synge hele året, for det handler om, hvor solskinnet er. Det er netop i hjertet. Ikke nødvendigvis udenfor. Men lad os synge den 397, der er Solskin i min sjæl.
sjæle. Og Nette sagde, den tekst, den er så god. Og bare lidt kort, det handler om at være nyskabninger. Vi som var onde og døde som sten, og som var hårdhjertet, men der begyndte faderen at drage os ud, fordi han elskede os. Og hvem kan så anklage os nu, når Gud Kristus gør os retfærdigt? Så står det til sidst, sejren er vundet. Jesus har fundet sit fortabte får. Så Jesus igen fødte ny levende sjæle.
Lad os stå op, det vi læser dagens skriftlæsning. Og skriftlæsningen den er hentet fra Matteus evangeliet, kapitel 11, og fra vers 28 til 30. Jeg læser i Jesu navn. Kom til mig, alle I, som slider jer trætte og bærer tunge byrder, og jeg vil give jer hvile. Tag mit åg på jer og lær af mig, for jeg er sagt modig og ydmyg af hjertet. Så skal jeg finde hvile for jeres sjæle. For mit åg er godt, og min byrde er let. Lad os bøje os for Herren, så mange som kan. Kære far himlen, vi kommer frem for dig her ydmyge, og jeg kender, at det findes ikke noget godt i os. Vi er alle sammen syndere, og vi har brudt mod dig. Men vi takker dig, fordi det er muligt for os, fordi vi er værdifulde i dine øjne, at du kan hjælpe os med de problemer, vi har. Tak for, at vi kan komme til dig og give det, som bekymrer os, over til dig. Tak fordi, at du vil bære det for os. Tak for, at du har lovet, at du vil give os hvile. Og hvile fra de bekymringer, som synden fører med sig. Og tak fordi, at vi kan lægge os helt i dine hænder og stole på, at du sørger for, hvad der er bedst for os. Far i himlen, den her gudstjeneste, som vi er kommet frem for dig, beder at du må velsigne med din tilstedeværelse. Din Helligånd må vejlede os, og at du må tale igennem Annette en gang til. At du må virkelig bruge hende i dag. Jeg beder dig om, at alt det vi hver og en bærer på af personlige ting, at du må gøre opmærksom på det, så vi kan komme til dig hver og en. Og jeg beder dig for vores menighed, for det arbejde, som vi laver her, at vi må tjene dig, men først og fremmest, at vi må elske dig. At du må give os en længsel efter og bare være i din nærhed. Du ser, at der er nogen, som ikke har mulighed for at komme her i dag. Måske nogen syge. Måske nogen blevet trætte, at de ikke føler behov for at være her. Og jeg beder dig, at du må være med dem lige nu fra himlen og kalde dem tilbage, så de kan komme her og blive en del af fællesskabet. Så lægger vi den stund i dine hænder og takker dig for din nåde imod os. I Jesu navn. Amen. Vi skal rent faktisk synge endnu en salme, før Annette taler. Den salme, det er nummer 271. 238, hele vejen går han med mig. Så lad os synge nummer 238, og så vil Annette tale til os bagefter.
Virker den godt nok? Kan I høre, hvad jeg siger? Ja. Hvis jeg kommer til at tale for lavt, så bare lige sige til. Det er okay. Godt. Jeg har bare før hørt, at jeg kan komme til at tale for lavt, så det skal jeg øve mig i. Det øver jeg mig i. Jeg har lyst til at starte med en lille bøn, selvom jeg har bedt en masse. Så kan man aldrig bede for meget. Kære far i himlen. Tak, at du er her ved din ånd. Jeg beder om, at du vil hjælpe os med at åbne vores hjerter, så vi kan modtage det ord, som du vil plante i vores hjerter i dag. Det står der skrevet om i Jakobs brev. Og jeg takker dig, fordi der står også skrevet, at dit ord vender aldrig tomhændet tilbage. Så når vi taler dit ord og læser dit ord, så gør det en forskel i vores hjerter. Og det takker jeg dig bare for, at du ved din hellige ånd vil gøre i os i dag. At dit ord må få lov at forvandle os. Ja, det beder jeg om i Jesu Kristi navn. Amen. Ja, og det er fuldstændig min skyld med alle de salmer, men der er ikke noget galt i at synge en masse af lovpris i Gud, vel? Og hvor gjorde I det bare godt med salme nummer 2, den med Guds igenfødte, nylevende. Jeg tænkte, da jeg hørte den sådan på salme-appen, så tænkte jeg, hold op, den er tung. Hvordan? Men I gjorde den dejligt let at synge, tak. Det var virkelig dejligt. Og er det ikke bare en god tekst? Jeg bliver sådan helt glad, når jeg synger, fordi det er bare sandheden. Ja, jeg kan godt få lyst til at juble noget mere. Ja. Vi skal tale lidt om byrder, men jeg kommer til at tage en lidt anden vinkel, end I måske troede, da I hørte skriftstedet. Fordi at jeg kommer til at dele en historie fra Lukas evangeliet kapitel 7, vers 36 til 50. Og jeg tror ikke, jeg tager den her. Nogle gange er det rart at holde den i hånden. Jeg kommer ikke til at læse den op som sådan. Jeg kommer til at dele den, fortælle den med mine egne ord. Og Jesus, han er i en by, hvor han bliver budt til middag hos en af farisæerne. Så kan man tænke, hvorfor byder en farisæer Jesus til middag? Men det gør han. Måske er han nysgerrig. Måske vil han finde noget, han kan holde op imod Jesus på et eller andet tidspunkt. Eller måske er han bare ligesom en anden farisæer, der hedder Nikodemus, som faktisk har kunne mærke, at måske er der et eller andet med ham, Jesus. Måske er der noget, som vi ikke har fanget endnu. Måske var det derfor, han bød Jesus til middag, vi ved det ikke. Jesus var i hvert fald budt til middag hos farisæeren Simon. Og dengang der lå de til bords, med fødderne sådan ud bag ved sig. Og mens de ligger der til bords i den her fine farisæers hus, ind kommer en kvinde. Og der står skrevet, at hun levede i synd i den by. Vi ved ikke, hvad den synd var. Måske levede hun sammen med en mand, hun ikke var gift med. Måske var det så enkelt som det. Måske var hun byens prostitueret. Vi ved det ikke. Men i hvert fald var hun kendt for, at hun levede i synd i den by. Det var kendt. Så ind kommer den her kvinde i farisæerens hus. Og bare det, tænk sig, den her kvinde, at hun har mod nok til at gå ind i det her hus. Det har krævet ret meget mod af den her kvinde, at gå ind i det her hus. Men det gør hun altså. Og hun stiller sig ved Jesu fødder og græder. Hun græder bare og græder og græder og græder på Jesu fødder. Forestil jer, altså prøv at se det for jer i en farisæers hus, hvor alle de fine mennesker ligger til bords, og hun stiller sig bag ved Jesu fødder og bare græder. Og hun græder så meget, så hun må tørre hans fødder med sit hår. Og bagefter så salver hun hans fødder med olie. Når man sådan lige tænker over det, så er det en ret vild scene.
Men mærkeligt nok, så er der ikke nogen, der kommer og river hende væk og siger, hvad laver du? Men farisæeren Simon, han tænker i sit stille sind, hvis ham der virkelig var en profet, så ville han da vide, hvem hun var. Så ville han da vide, hvad for en slags kvinde hun var. Og det ved Jesus udmærket. Jesus ved det udmærket. Men han fordømmer hende ikke. Han fordømmer hende ikke. Og jeg tænker bare sådan lige for at stoppe op her. Det hun gjorde, jeg ved ikke om hun har mødt Jesus før, eller der står at hun hørte, at Jesus var inviteret til middag der. Så hun må have hørt et eller andet om Jesus. Jeg ved ikke om hun har mødt Jesus før, eller set ham på afstand andre steder. Eller måske har hun bare hørt, at ham der er Jesus, ham der går rundt og helbreder mennesker, ham der går rundt og sætter mennesker fri af dæmoner, ham der faktisk behandler syndere ordentligt og tilgiver dem. Ham Jesus, ham der har hun hørt om. Og måske har hun et eller andet sted set ham på afstand. Helbrede nogle mennesker, eller røre ved nogle mennesker. Og jeg ved ikke, men jeg har sådan en eller anden idé om, at Jesus, når man bare var lidt i nærheden af ham, så kunne man mærke, at der var noget særligt ved ham. Og jeg tror, mennesker blev draget. Og den her kvinde, jeg forestiller mig, at hun har haft det rigtig skidt. Jeg ved ikke, om hun var byens prostituerede, eller om hun bare levede med en, hun ikke var gift med, men jeg tror, hun havde en rigtig masse med sig i bagagen. Og at hun nok havde noget inde på sig selv. Hun havde så mange byrder, der står i salme 32, at kan lige hurtigt gå der til og læse det. Der står i salme 32, at der skriver David, at hans synd var for tunge byrder for ham. Lykkelig den, hvis overtrædelser er tilgivet, og hvis synder er blevet skjult. Lykkelig det menneske, som Herren ikke tilregner skyld, og i hvis sind, der ikke er svig. Da jeg tav synede min krop hen, mens jeg stønnede dagen lang. For dag og nat lå din hånd tung på mig, min livskraft svandt ind i sommerens hede. Min synd bekendte jeg for dig, og jeg skjulte ikke min skyld. Jeg sagde, jeg vil bekende mine overtrædelser for Herren, og du tilgav min syndes skyld. Men det lyder for mig som om, at det faktisk var hans synd, der var blevet meget tunge byrder for ham. Han kunne ikke holde det ud. Og jeg tror faktisk, at den her kvinde, hun levede et liv, der var blevet alt for byrdefuldt for hende, men hun vidste ikke, hvordan hun skulle ændre det. Hun havde ikke, men hun havde hørt om Jesus, måske set ham på afstand, og et eller andet havde ramt hende i hjertet og tænkte, ham må jeg til. Og hun finder ud af, hvor han er, og altså, det er jo helt vildt, at hun går hen i det hus. At hun har det mod, at hun går hen i farisæerens hus. Hvor hun kan risikere at blive udskammet, og blive afvist, og blive alt muligt. Og hun går bare hen til Jesus. Og jeg tror, at lige det øjeblik, hvor hun står der ved Jesu fødder, der hælder hun bare det hele ud til ham. Hun øser alt sin sorg, alt sin smerte, alt sin skyld, alt sin skam ud til Jesus. Og Jesus, han lader hende bare gøre det. Og jeg tænker, det kan virkelig lidt voldsomt. Hun står der og græder og tørrer hans fødder med sit hår, og hun kysser endda hans fødder. Altså det er sådan lige lidt grænseoverskridende faktisk. Men Jesus, han lader hende bare gøre det. Fordi han kan se, at hun har bare brug for at hælde det hele ud til ham. Og det er også egentlig, hun viser ham en stor kærlighed. Nu lige for at komme tilbage til Simon, som jo i sit stille sind tænker, hvis han virkelig var en profet, så ville han vide, hvem hun var. Og det hører Jesus. Jesus hører hans tanker. Så han stiller Simon det spørgsmål. Siger Simon, jeg har noget at sige dig. Sig det, mester. En pengeudlåner havde 2 skyldnere. Den ene skyldte 500 denarer, den anden 50.
Da de ikke havde noget at betale med, eftergav han dem begge deres gæld. Hvem af dem vil så elske ham mest? Simon svarede, den han eftergav mest, vil jeg tro. Jesus sagde, det har du ret i. Og vendt mod kvinden, sagde han til Simon. Ser du den her kvinde? Jeg kom ind i dit hus. Du gav mig ikke vand til mine fødder, men hun har vædet mine fødder med sine tårer og tørret dem med sit hår. Du gav mig ikke noget kys, men hun er blevet ved med at kysse mine fødder, siden jeg kom herind. Du salvede ikke mit hoved med salve, men hun har salvet mine fødder med olie. Derfor siger jeg dig, hendes mange synder er tilgivet, siden hun har elsket meget. Den, der kun får lidt tilgivet, elsker kun lidt. Og så vender han sig mod kvinden og siger, at dine synder har tilgivet. De andre ved bordet begynder at tænke ved sig selv, hvem er han, som endog tilgiver synder? Og så siger han til kvinden, din tro har frelst dig, gå bort med fred. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, at i virkeligheden, så siger Jesus også med alt det her noget til Simon. Simon har siddet der med sine tanker om, hvem den her kvinde var. Hun var en frygtelig kvinde. Og i virkeligheden så glemmer han, at han selv er en synder. At han selv har brug for Guds nåde. Og Jesus fortæller den her historie for ligesom at sige, ja, hun har mange synder. Og derfor så elsker hun meget, når hun bliver tilgivet. Der er en kæmpe taknemmelighed. Den her kvinde er som øste hele ud til Jesus. Og Simon havde ikke engang vist Jesus den almindelige høflighed, man viste sine gæster. Jeg ved ikke, hvor du er i dit liv. Der er måske ikke så mange af os, der lige kan identificere os med hende sådan lige nu. Måske, jeg har haft et ret vildt liv, før jeg mødte Jesus, så jeg kan som et godt sådan, genkende det der med at bare måtte øse det hele ud til Jesus. Men jeg tror alle sammen, vi kender, at der er ting, vi kæmper med. At have byrder, der er for tunge for os. Og endda at have synd, vi kæmper med i vores liv. Der er ikke nogen, der er frie for at falde ind imellem. Talte vi også lige om i sabbatskolen. Og vi kan komme med det hele til Jesus. Han forkaster os ikke, han fordømmer os ikke. Men vi bliver nødt til at komme til ham. Ærligt og oprigtigt og hælde det hele ud til ham. Og nogle gange så kan vi skøjte lidt let hen over nogle ting. Det jeg sådan bider mærke i ved den her kvinde, det var, at hun mærkede det med hele sit væsen. Og hun, jeg tænker, sikke en omvendelse. Altså det virker på mig som om, at det her, det er virkelig omvendelse. Jeg siger ikke, at vi alle sammen behøver at græde helt vildt, når vi omvender os. Men hun mærkede det med hele sit væsen, at hun var virkelig bedrøvet over sit liv og sin synd. Og hun kunne ikke ændre det selv. Hun kunne ikke selv. Og jeg tror, at Jesus ønsker, at vi skal mærke bedrøvelsen over vores synd. Ikke fordømmelsen, bedrøvelsen. Der er forskel. Der er forskel. Og komme til ham. Fordi han kan løfte enhver byrde. Han kan sætte os fri af alting. Jeg ved, for nylig, jeg har sådan bedt til Jesus og en del over omkring tilgivelse. Jeg gør det jævnligt, fordi jeg ønsker ikke at have noget imod nogen som helst. Og så har der været nogle mennesker, jeg har haft brug for at tilgive, som har taget lidt længere tid. Hvor jeg har måttet bede lidt flere gange, og bede lidt længere tid, og velsigne dem, og bede for dem, og stadigvæk nogle gange kunne mærke, okay, det er ikke helt sluppet i mit hjerte. Og så må jeg bede noget mere, og så bliver jeg frustreret nogle gange, og tænker, Gud, hvorfor har du ikke taget det væk? Jeg er sådan en type, jeg vil helst gerne, at det skulle være i går, Gud gjorde det. Ikke, du ved, kom nu Gud, nu! Men jeg lærer at være tålmodig med Gud, som han er tålmodig med mig. Ja, men i hvert fald så arbejder jeg meget med tilgivelse, og der var her for nylig, hvor at jeg oplevede, at der var nogen, jeg skulle tilgive, og jeg tilgav og bad og velsignede, og var sådan, så det er gjort. Og så kunne jeg bare mærke, at han var sådan, ikke helt, Annette. Og så var det, at jeg blev mindet om en bog, jeg har,
Desmond Tutu har skrevet om tilgivelse, hvor han faktisk beskriver, at nogle gange er det ikke nok bare at sige, at jeg tilgiver, at jeg velsigner og bede for dem. Nogle gange er det faktisk nødvendigt, at vi giver os selv lov at mærke, hvad det faktisk har gjort ved os, sorgen og smerten. Og nogle gange faktisk fortæller det til nogen, om det så er Gud, eller om det er et andet menneske. Og nogle gange så er vi faktisk også nødt til at gå til det menneske, der har såret os, og sige noget til dem. Og det er jeg ikke så god til. Jeg har helst lyst til bare at tage det med mig og Gud, fordi jeg vil gerne være en god kristen, der ikke har de der grimme, forkerte følelser, og jeg bliver ikke såret, jeg bliver ikke vred, men det gør jeg nogle gange. Og jeg tror, at Gud har nogle gange sådan, Annette, de der følelser, som jeg kalder grimme, forkerte følelser, det er jo også bare en del af at være menneske, og jeg ønsker ikke at have dem, men jeg har dem nogle gange. Og nogle gange, så må jeg bare komme til Jesus, som den her kvinde, og bare sige, jeg har virkelig såret, jeg er virkelig ked af det, jeg er virkelig vred. Og jeg har brug for din hjælp. Fordi jeg kan ikke selv. Og nogle gange er Guds hjælp, at han hjælper mig sådan der, og letter det fra mit hjerte. Og nogle gange er Guds hjælp, og han siger, Annette, du bliver nødt til at gå og snakke med det menneske. Fordi nogle gange kommer der faktisk noget virkelig frugtbart ud af at snakke med det menneske, der er såret en. Fordi nogle gange har de faktisk gjort noget forkert. Og nogle gange er der faktisk noget, de skal tænke over, og det kan de ikke komme til at tænke over, hvis ikke vi snakker med dem. Ja. Så. Uanset hvor du er, og hvad du står i, og om du føler dig som en synder, eller ej. Jeg har skrevet nogle noter, og så glemmer jeg at bruge dem. Men det er måske meget godt. Jeg har det meste i mit hjerte alligevel, så det går som regel. Ja. Jo, der er lige det her mere Jesus sidste sætning til hende. Din tro har frelst dig. Gå bort med fred. Den sætning, synes jeg, er meget stærk. Og han siger det er ikke eneste gang i evangelierne, han siger det. Han siger det sikkert til flere, men han siger det også til en anden kvinde, der har blødt i 12 år, som trænger sig gennem en mængde for bare at røre ved Jesu kappe, for at blive helbredt. Til hende siger han også, datter, din tro har frelst dig. Og hende her siger han også, din tro har frelst dig. Og hvad betyder det så? Er det hendes tro? Nej og ja. Jesus siger det, det er din tro, der har frelst dig. Og jeg tænker, på den måde, det er i hvert fald det, jeg synes Gud viser mig, at det er Jesus, der frelser os. Det kan vi ikke gøre selv. Men hvis ikke denne her kvinde havde set, at jeg har brug for Jesus, og havde gået derhen og gjort, hvad hun gjorde, så havde hun ikke fået tilgivelse og frelse. Så på den måde frelste hendes tro hende. Det var hendes tro, der drev hende til at gå hen til Jesus. Og jeg tænker, det er faktisk en ret vild tro, det krævede af hende. Altså jeg bliver sådan igen og igen ramt af, det var vildt, at hun gik derhen. Altså, fordi det var da totalt ydmygende for hende. Altså, hun må have virkelig blevet ramt af en masse tanker på vej derhen. Sådan, hvem tror du er, at du kan gå ind i farisæerens hus? Hvordan tror du, de kommer til at modtage dig? De kommer sikkert til at afvise dig ved døren. Eller alle mulige andre ting. Og hun trodsede det, og hun gik, fordi hun havde sådan, jeg skal hen til Jesus. Jesus er den eneste, der kan frelse mig. Hun var ligeglad, hvad folk tænkte. Hun var ligeglad, hvordan det så ud. Tænk at stille sig der og græde på Jesu fødder og tørre dem med sit hår. Hun var ligeglad. Fuldstændig ligeglad. Hun ville bare have Jesus. Og jeg tænker, hvor ofte er vi så fokuseret på, at vi bare har brug for Jesus, så vi bliver ligeglade, hvad andre mennesker tænker om det. Fordi vi vil bare hen til Jesus. Vi vil bare have det, Jesus kan give os. Jeg ser det også som egentlig en ret vild overgivelse, at hun er bare nået til enden på sig selv, og hun er så ligeglad, så hun bare gør, hvad end der skal til. Hun lægger sig fladt ned, hun græder, og hun giver sig selv fuldstændig til Jesus. Hun siger, jeg kan ikke mere. Og Jesus møder hende lige der, og hun får tilgivelse og genoprettelse. Hvordan det så har set ud,
siden den dag, men jeg tror, det har ændret hendes liv fuldstændig fra den dag af. Og det gjorde det også, da jeg mødte Jesus. Og det er det, Jesus gør. Han letter vores byrder. Han gør alting nyt. Han forvandler os fuldstændig fra den ene dag til den anden. Og så er det samtidig også, ved vi alle sammen, der har vandret med Jesus et godt stykke tid, at alt er ikke perfekt på et splitsekund. Ja, han gør alting nyt, og så er det også en vandring, hvor han peger på flere og flere ting. Og vi igen og igen må komme til ham med vores byrder, med vores synd. Jeg kom til at tænke på os, jeg snakkede også lige kort om det i sabbatskolen, i Hebræerbrevet, kapitel 12. Der står, kapitel 12, vers 1-3. Så lad der også os, som har så stor en sky af vidner omkring os, frigøre os fra enhver byrde og for synden, som så let omklamrer os, og holde ud i det løb, der ligger foran os, i det vi ser hen til Jesus, troens banebryder og fuldender, som for den glædes skyld, der ventede ham, udholdt korset uden at indsætte et skam, og nu sidder på højre side af Guds trone. Hold jer ham for øje, som fandt sig i en sådan modstand fra syndere, for at I ikke skal blive trætte og miste modet. Så uanset om du lige har mødt Jesus, om du har vandret med ham lang tid, så vil synden blive ved med at prøve at omklamre os. Byrderne vil blive ved med at prøve at tynge os ned. Fordi sådan er det. Det er, vi snakkede også om, at man må stride den gode strid, troende gode strid, og blive ved med at følge Jesus, og blive ved med at se på Jesus. Og jeg tror i virkeligheden, det vigtigste vi kan gøre, det er bare at blive ved med at komme til ham, blive ved med at øse hjertet ud til ham, blive ved med at overgive det fuldstændigt til ham. Alt hvad vi er, og alt hvad vi har, også det grimme, også det vi ikke er stolte af, også det vi vil ønske ikke var sådan, fordi han kan forvandle det, og han er den eneste, der kan. Ja. Jeg har sagt alt det, jeg gerne vil sige allerede, men det er godt nok, og så kan vi synge endnu en salme. Jeg har lyst til at slutte med en bøn. Jesus, du kender hver en af os, der sidder her. Og du ved, hvad der er i vores hjerter. Du ved, hvor vi bærer byrder, som er for tunge for os. Du ved, hvor vi har synd, vi slås med. Du ved det hele. Jeg beder om, at du vil hjælpe os med at slippe al stolthed, slippe alt, som hindrer os i bare at komme til dig, og bare øse det hele ud til dig, og tage imod din hjælp. Jesus, jeg beder om, at du vil hjælpe os med at komme til dig og tage imod din tilgivelse, tage imod din kærlighed, tage imod alt det, som du gerne vil give os, som kan forvandle os. Tak, Jesus, at du vandrer med os hver dag, og du slipper os aldrig og forlader os aldrig. Tak, at du velsigner resten af dagen og vores fællesskab. I Jesu navn. Amen. Tusind tak, Annette, for at lede os hen til Jesus, som er den eneste, der kan hjælpe os med de problemer, vi har. Vi vil synge en salme, som hedder Kom til mig, du Guds ånd. Vi har brug for, at Guds ånd, han leder os i vores liv. Så jeg tænker, vi står op, og så bliver vi bare stående der, efter salmen er færdig, når Annette vil lyse velsignelsen over os. Og så derefter så har vi også et afslutningsvers, som vi også bliver stående ved. Kom til mig, du Guds ånd.
Paulus velsignelse fra Efeserbrevet. Og jeg beder om, at han i sin herlighedsrigdom med kraft vil give jer styrkes i det indre menneske ved hans ånd. At Kristus ved troen må bo i jeres hjerter, og I være rodfæstet og grundfæstet i kærlighed. Så at I sammen med alle de hellige får styrke til at fatte, hvor stor bredden og længden og højden og dybden er, og til at kende Kristi kærlighed, som overgår al erkendelse, så I fyldes til hele Guds fylde nås. Ham, som formår med sin kraft, der virker i os, og gør langt ud over alt, hvad vi beder om eller forstår. Ham med ære i kirken og i Kristus Jesus i alle slægtled, i evighedernes evighed. Amen.